Du er komfortabel ved at komme lidt ud af feltet for at tage de her dybe bolde. Fordi som du har området for at være lidt frem, så er du lidt frem og ikke på kanten af feltet. Vi vender lidt bedre, eller hvad? Ja. Bakker har lidt sættet fint. Jo, men så er der en, der skal ind, så ligger man bakken her på snagen fuld også. Problemet er, at vi kommer til at stå med 6 mand i bagtaget. Det går simpelthen ikke. Vi bliver nødt til at sidde på skuden, ikke? Vi bliver nødt til at få hele kæden med over. Bakker skal ikke ned på siden af dig. Nu.
vejen ud af. Lige præcis. Og man kommer fris. Kommer fris. Kommer fris. Problemet er lidt lige nu, der tror jeg, du er frustreret over, at du presser højt, uden du har resten af holdet med. Ja, lige præcis. Hvis ikke vi kan komme over og presse hurtigt nok, kan vi ikke, så bliver vi nødt til at falde. Men vi bliver nødt til at være alle sammen være enige om at lægge det høje pres, og det er vi ikke endnu. I forhold til hvad? Donald ud og
og bakker ned, hvis I står tre mand. Lige nu står du med tre mand, fordi Valit han skubber højt. Det er fint.
Se om vi kan spille ordentligt. Rolig, OB. Vi arbejder på vores opspilsfest. Vi prøver lige at se, om vi kan få det at fungere. Vakker, vakker. Oli, Oli. Thank you.
ned og stå rigtigt. Kom ned og stå rigtigt, drenge. Står vi rigtigt? Står vi rigtigt? Ja, herop, herop. Så må I snakke til ham. Det er sådan, vi gerne vil lukke det. Thank you.
Kom op på banen, så vi kan modtage den her bars. Rose, hvor vildt med ham alt. Lille, kom op lige, kom op lige. Se bolden kommer, så skal der stå. Ikke se, så snart han modtager den. Så du kan se, den kommer. Tak.
Franser! Hey,
Så kommer de lange bolde. Det er et problem. Det er et problem. Så bliver det rigtig farligt.
Det er også derfor, det føles som om, de er overtaget af det. Når Noah han ligger presset, så falder Valit ned på sekseren. Når Valit ligger presset, så falder Noah ned, okay? Vi bliver nødt til at afslutte den, okay. Den spilmulighed. Marius, kom nu bare helt over. Og så har du her, Valit. Valit. Det er dig. Lige præcis, så falder du ned på den, Noah. Tak. Ingen stress, ingen stress, ingen stress. Ja. Du skal sidde lidt tættere, Trier! Lav hen! Det er fair nok! Alex, du skal være hjælp! Du skal simpelthen hurtigt!
Alex, ind på ham, ind på ham herinde, tieren herinde. Du kan trække lidt længere ind. Nu forsvinder han, men du skal stå derinde. Der, tak. Og så skubber vi lige tæren ud. Række, vi skal ikke gå rundt! Det er dig, Alex. Ja. Og på, hold den, hold presset. Hold nu presset. Okay, vi bliver nødt til at skubbe op og støtte op om jeres midtbane. Stiger. Jeg er herude. Jeg er bag dig. Alex, du skal lidt presse. Alex, lidt presse. Her. Så snart den bliver afleveret. Alex, så snart du kan se, afleveringen bliver lagt. Ikke når han modtager, så skal du stå på. Okay? Så kan du pille den fra ham. Okay?
Yeah.
Søgaard. Alex. Turen for Berlin. Søgaard, det er dig her. Vi fortsætter lige med den intensitet, vi har kørt med til at starte med. De aftaler, vi har, ikke? Vi falder ikke sammen nu. Vi færdiggør det her. Come on.
Alex. Alex, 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 vi skal... Bare kom. Look, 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 look
Til. Vi skifter. Nora, kom igen. Du må godt komme lidt længere fra, hvis det er. Jeg tænker,
Søgaard, du bliver nødt til at komme lidt længere frem, både når vi står defensivt, men også når vi angriber. Ikke? Nu bliver du nødt til at komme lidt frem, vi er bagud, vi stopper scoret til. Det betyder her. Længere frem. Længere frem. Skal du færdig, eller hvad? Det går. Det går. Ja. Selvfølgelig, hvis han løber skift, så løber du mere. Det er en god mening. Asger, kom med os! Lauritz, du går ned som bak! Bakker, kom ind som venstrekant! Please, let's go.
Come on.
ben. Ole venstre. Det er godt løbet, Søgaard. Væk, Søgaard. Den er der næste gang. Det er godt kæmper, det godt kæmper. Hvad så er det lækkert, mand. Men mærk, hvordan vi helst ikke går ud, drenge. Vi færdig gør vi lige kampen ud. Hey!
kom hjem. Thank you.